Yes, ja. Så kommer første spørgsmål her. Hvad er dit forhold til julen? Prøv at høre her. Julen, den handler om patter. Kalkunpatter. Ænder, det er en fucking pussyfugl. Hver kalkunpat, den sluger jo snilt en hel lurpakke. Jausa! Lige op i røven, ikke? Den skal have alt, hvad den overhovedet kan trække, ikke også? Du ved, ikke? Skal vi vente til, du lige er færdig? Nej, du kører bare. Jeg skal bare lige se, ikke? Det er Jakob, der er vinen med 269 flasken. Hvad betyder 4,0. Hvad var du ved at sige? Nu vil jeg spørge med spørgsmål, og så skal du vil stille mig et spørgsmål. Der er nogle voksne mennesker, de har glemt, hvad det vil sige at holde voksenjul, ikke også? Fuck ja, om jeg har godt styr på mad. Det er mig, der står for maden hvert eneste år. Jeg brækker mig ud over din mors julebord. Mand til mand, ikke? Det er jo totalt under vores værdighed at spise grødris. Risengrød, det er børnemad. Parma-grødris, det har jeg personligt ikke rørt, siden jeg gik i vuggestue. Taler vi risalamang? Ja. Er det risalamangen, er vi nået dertil nu? Fløde, double cream. Det er de der fucking klamme æbleskiver fra Frost, ikke? Den her blå bøtte med hindbærsyltetøj, det er 50 sukker, 50 lort. De kan lige så godt skide mig i munden. Er det hjemmebag, eller hvad? Nej, det er Karen Wolf. Du der, kan du ikke lige komme med et glas vand til mig? Der er 2 slags kanel. Og hvad gør dig gladest ved julen, vil du sige? Prøv lige at vente et øjeblik. Hey! Kærgård er ikke fucking smør. Hvor mange gange skal jeg sige det? Jeg kunne da også lige sutte lidt på sådan en fætter her, ikke? Prøv lige at høre her. Det handler om at knippe julen, før den knipper dig. Har du prøvet at starte din sovs på en rigtig gastrik? Naturvin, det er fandme porno. Kærgården. Er der nogen, der har et ræb? Er der nogen, der har en fucking krog, jeg kan skrue op i loftet, mand? Du kan lige så godt hænge mig nu. I'm the hanging man. Jeg glemte en vigtig ting. Når du pisker din fløde, ikke? Du vil have rigtig meget luft ind i fløden. 8 sætter. Skal vi lige smage på sagerne?